jeg sidder lige her og prøver at tage mig sammen til at komme ud og handle. Det er rigtig svært, når man heller vil. Thomas, hvad laver du, skat? Thomas sidder lige og øver sig på sin teori. Han skal jo til teoriprøve i morgen, så kryds fingre for, at han består sit flyvenåde der. Han vil jo gerne være pilot, så han skal som sagt til teoriprøve i morgen. Så han har travlt med at læse i dag. Og det, jeg prøver at sige, det er, at jeg faktisk gerne vil have været hjemme og rydde op på pigernes værelse, for vores rengangskone Narda kommer i dag kl. 14. Og det skal altså helst være sådan, at Narda kan komme til at gå rent på gulvene. Og... Men jeg synes også, at jeg mangler noget tandtråd og WC-papir, sådan nogle ting, som er ret praktiske, og som jeg ikke rigtig kunne være. Så jeg tager altså lige Jyllingecenteret, men jeg vil altså også lige vise jer med Sofias værelse. Nu jeg fik tømt kasserne ud, så ruder der faktisk sindssygt meget på med Sofias værelse igen. Og der er rigtig meget, der stadig skal ryddes op derinde, men jeg vil lige vise det, fordi så kan jeg optage senere, når jeg får ryddet op på værelserne. Så kan jeg se, hvor godt det bliver. Nu blev gangen jo heldigvis rigtig fint, men nu skal I se Sofias værelse. Det skal jeg ligesom have noget at rydde op, inden Arda kommer i dag kl. 14. Der er altså stadigvæk lige nogle ting hen på Sofias værelse. Så, men nu kan I lige se det, og så kan I se det senere i dag, når jeg fjerner alle kasserne og ryddet flot op, fordi vi skal også have fødselsdag jo. Vi skal også holde fødselsdag på søndag for Malle, og der skal altså helt se godt ud. Så det var Sofias værelse. Der er også kommet mere her end på Amalies værelse, men ikke lige så meget. Jeg tror faktisk, jeg skal starte med Amalies værelse, fordi det er sådan lidt mere overskueligt end Sofias værelse. Ja, Amalies værelse, det er ikke så slemt. Det er faktisk ikke så slemt. Så... Måske er det en god idé at starte med Malles, så kan det hurtigt blive klaret. Og så slutte af med Sofias, men ja, det hjælper på det. Så er jeg lige hjemme igen, efter jeg har handlet stort ind. Og hvis I vil se, hvor meget jeg fik handlet ind, så må I lige hoppe ind på min Instagram. Jeg hedder Sanne Ville Family Officiel, og I må også meget gerne følge mig på Instagram, hvis I har lyst. Det kom desværre ikke med på videoen, vi glemte lidt, og vi pakkede ud og skyndte os at gemme nogle af de gaver væk, jeg har købt til Amalie Sofia. Som sagt, Amalie er jo fødselsdag, vi er 9 år på søndag, så der er nogle gaver iblandt. Så, men I går ikke glip af så meget, fordi jeg skal nok vise, når Amalie pakker sin gave ud på søndag. Og så kan I også se, hvad Sofia og Amalie får. Vi giver også lidt til Sofia, sådan er vi bare. Der giver vi altid lidt til Sofia også, og når Sofia fødselsdag, så får Amalie en lille ting også. Så... Men nu vil jeg lige slappe af, inden Narda kommer, vores rengangskone, og Nadja er så sød at følge Narda herned. Første gang, hun skal gøre rent hernede i vores nye hus, så hun kender ikke helt vejen. Så Nadja, hun kender også vores rengangskone, så hun følger hende herned, og de kommer snart. Så jeg slapper lige lidt af, inden de kommer. Så kom Narda og Nadja. Carla, hold op. Hej Narda! Hej Nadja! Hvor er du sød, du følger Narda. Hej. Hej, Narda. Har du set vores nye hus? Yes, mor. Er det ikke dejligt? Ja, hej, Narda. Tillykke med fødselsdagen forleden. Tak. Tillykke. Tak. Ja, tillykke. Ja, Narda har fødselsdagen forleden. Nej, jeg skal også tillykke til dig. Ja. Ja, hvor godt. Carla. Ja, Narda. Det er et stort hus. Ja, stort hus, Narda. Jeg skal nok vise dig rundt. Hvad siger du? Hun så dit hus. Jeg vil gerne plante ting. Okay, Narda. Jeg har en stor have, Narda. Jamen, kom indenfor. Hvor er Peter? Har ikke nogen have, så hun bliver misundelig. Nå, nej, Carla. Du skal... Nej. Okay, kan du lægge dig op i kurven? Kom op i kurven. Vær sød ved Narda. Vær sød ved Narda. Hun gør ingenting. Hun gør ikke noget, Narda. Hun napper kun en gang mellem dem, hun ikke kender. Jeg tager jakken, Narda. Hun bider ikke, Narda. Nå, kom ind og se vores stue, Narda. Narda er kommet. Ja. Hej, Narda. Hej. Amilla. Så du... Nej, du har ikke set vandet. Du kom den anden vej fra, Narda. Ah, hun kunne se det, da vi cyklede. Jeg ved, at jeg ikke smukker, Narda. Ved vandet. Ja, du må godt kunne se. Åbenbart døren, Nadia, er faktisk... Prøv at se haven, Narda.
elsker have. Ja. Ej. Det er en kæmpe have, Nada. Og den går hele vejen rundt der, Nada. Prøv at se han. Og det om bagved. Og prøv at se herovre, Nadia, jeg har lavet chocholonafdeling herovre. Skal vi have puder derovre? Kan du ikke se, det er meget mere lækkert end det andet hus, Nada? Det er et dejligt stort hus, ikke? Yes. Og nu bliver du en moviestar. Du bliver filmstjerne. Nada bliver filmstjerne på min video. Er det ikke skønt, Nada? Vil du gerne plante i min have? Kan du se, der også er deromme? Der skal vi have trampolin til børnene, så de kan hoppe. Vil du komme og pille ukrudt, siger du? Ja, man skal af med dem, om det er rigtigt. Nadia har faktisk taget noget af alt det busk, der strittede ud. Ja, der har Nadia faktisk taget rigtig meget. Så er bare sådan noget, Nada. Sid derovre, der er blødt. Ja, ja, så forestil dig lige sådan en sommerdag. Åh ja, det er lidt vådt, men det er fordi, vi lige har fået havemøblerne. Jamen, der er en markise heroppe, Nada, som kører ud, når det er sol. Så. Der er så skønt. Og prøv at høre, hvor stille han er der. Man kan simpelthen høre fuglene synge. Før boede vi lige ud til et kryds med busser og lastbiler, og der er meget mere stille her. Det er derfor, vi elsker det så meget. Savner du haven, da du boede i Thailand, Nada? Ja, Thailand i stort. Hvad siger du? Jeg er i Thailand i stort rum. Havde I ikke nogen stor grund i Thailand? Nej, små i stort rum. Nej. Men du savner måske det der med at plante og... Ja, jeg savner. Jeg har i Thailand, jeg har panda. Ja, hvad for noget, siger du? I panda. En panda? En plante? Nå, en plante! Undskyld, en plante! Jeg skal lige forstå det. Nå, I har en altan i den lejlighed, du bor. Ja, en altan? Nej, en tan. Åh, hvor godt. Ej, Nadia, det er så pinligt. Så siger Nada, at jeg elsker planter og sådan noget. Jeg har en panda. Så siger jeg, har du en panda? Nej. Altså, så mente hun jo en plante. Ja. Men Nadia, har Nada altan på lejligheden? Ja, de har sådan en altan, der har hun fået lov at lave sådan lidt plante ting, ikke? Ej, hvor godt. Carla og Mila, lad være at gø. Det er rigtig dejligt. Og Thomas læser til teori. Han skal op i morgen, Nadia. Ja, det sagde han godt lidt. Det bliver spændende. Så jeg håber, han består. Ja. Thomas skal jo være pilot, Nada, så han kan flyve op i luften. Stor flyvemaskine. Ej, lille flyvemaskine. Ej, ikke Nadia. Nadia kan ikke lide at flyve. Flyve? Nå, ja, flyve. Så skal du med ud og flyve, Nada. Jo, du skal være den første, Nada. Thomas skal øve sig. Så skal du med Thomas ud og flyve op i luften. Så vinker mig og Nadia til jer. Hej, hej, Nada. Ikke futtog. Der er flyve, ja. Thomas skal være pilot, hvor han flyver op i luften. Det er rigtig Nada. Så han skal til eksamen i morgen. Så Thomas er også læge, hvis ikke du vidste, så Thomas er også læge. I fødder? Nej, ikke i flyet. Han er læge ved siden. Ja. Nej, vi flytter. Nej, jeg tror faktisk, hun tror, at du flytter. Nej, jeg flytter ikke igen, Nada. Han er doktor, rigtig læge. Doktor? Ja, doktor. Ja! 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 Yeah. Vidste du godt, det er Nada? Doktor, læge. Hold op, Carla. Carla, vær sød ved Nada. Læge. Ikke lærer. Er du lærer? Lærer i skole og læge. Læge. Ja, læge. Ja. Ikke lærer, nej.
Nej, det er rigtigt, han er læge. Ikke skolelærer. Ej, nu kan jeg heller ikke snakke dansk. Men du er god til det, Nader. High five. High five. Det gør vi her. High five. Du går jo også i skole, hvor du lærer at tale dansk, ikke? Ja, det synes jeg godt, og du er også blevet meget bedre, Nader. Jeg elsker Nader, fordi hun kan også, altså hun griner selv, og det er sjovt, hvis ikke man forstår det. Ja. Fordi, men du er blevet rigtig god. Du er også hovedhøj 2 år snart, ikke? Det er jeg været i mange 2 år. Ja. Jeg kom du ikke i og juli? Og 4. juli. Juli? Ja, 4. juli. 14. juli? Første. Jeg er 2 år. 1. juli, han er... Ja, okay. Mm. Det er vildt, hva'? Ja. Og du har lært meget dansk på den tid. Men Nada, må jeg egentlig godt, må jeg godt spørge dig om noget? Og du skal bare sige, hvis det er for personligt på den her video, ikke? Men hvor mange år er du? Hvor gammel er du egentlig? Jeg synes, det er svært at bedømme alder. Hvor gammel er mig? Ja. Ja. Jeg er 41 år. 41 år? Ja. Ja. Jeg er 46 år. Så du er jo ung, Nada. Nej, du ser ung. Jeg er gammel. Nej. Nada, du ligner efter 30. Ja, du ser altså meget ung. Ud. Ja, det gør du, Nada. Jeg var også. Det gør vi alle sammen. Ja, det gør mig Thomas også. Vi er kun 30, Nada. Nej, det er bare pjat. Og jeg er 26. Nada er snart 30. Ja, det går meget ja, når jeg først rammer 30, så går det stærkt. Ja. Nå, Nada, vil du ikke... Ej, hvad sker der for min stemme? Vil du ikke have et glas kold cola, inden du går i gang med rengøringen? Eller skal Nada lige vise dig rundt i huset? Skal jeg vise dig huset, så kan min mor lave noget drik til dig? Så jeg viser dig huset? Yes, siger Nada. Jeg synes, jeg er rundt om, så jeg har lige cyklet. Okay. Thomas sagde, nu kommer Nada på cykel. Så sagde jeg, kommer Nada på cykel? Ja, hun har sin cykel med i bussen. Ej, Nada, har du cykel med i bussen? Ja, jeg er ikke. Det vidste jeg ikke, man kunne. Ja, det er fint. Det er ret smart, ikke? Fordi det tager kun 5-10 minutter at cykle herop. Og Nada blev også, som jeg siger, at det... Altså, 20 minutter, det var også kort. Jeg tænker, I tukker, I burde det til hvert for... Hvad næste... Næste gang... Det er ikke okay. Næste gang? Det er okay næste gang, at cykle alene. Okay, det kan du godt finde vejen. Ja, det kan du godt huske. Ja. Godt, Nada. Kan vi se huset? Nada, du er så sød. Fordi jeg er god, jeg arbejder i hovedet, Susanna. Ja, du arbejder hos mig, Susanna. Ja. Yeah, high five, Nada. Er hun ikke sød, Nada? Vi holder meget Nada. Og det er faktisk Nadias veninde. Ja, vi venner, ikke? Åh, hvor du sød. Du er så lille, Nada. Nå. Ej, vi skal ikke sige nå. Nada er 41. Nada. Det er jo ligesom Brian. Står du og holder hende i hånden? Det er fordi, nogle gange, når Brian hilser på hende, så gør han sådan her. Prøv at sige, vi skal ikke have hende på hovedet. Nej. Fordi hun er bare så sød. Du er sød, Nada. Det er kun fordi, vi synes, du er sød. Ja. Det er altså ikke fordi, vi taler ned til dig. Det er kun fordi, vi holder af dig. Vi synes, du er sød, Nada. Kan jeg vise dig huset? Ja. Okay, jeg går med. Ej, jeg har ikke noget at rydde op på Sofias værelse. Sofias værelse. Jeg har ikke noget at rydde op, Nada. Kun Sofia, ja. Men Nada, der er ikke noget at rydde op, så det værelse springer du bare over. Det behøver du ikke at tage. Nej, der skal jeg lige rydde op. Og Amalies værelse. Der kan du godt komme ind. Der kan man godt. Ja, der kan man godt komme ind. Der bor Amalie. Kan du se, Amalie samler på Ariel? Disney Ariel. Dukker. Ja, det er Ariel, Disney prinsesse. Disney? Walt Disney? Walt Disney? Du kender ikke Disney? Nej, okay. Men det er i hvert fald Ariel. Ja, det er det. Nå. Og så er det Thomas og Susanne. Og der er også toilet. Og kontor og garderobe. Kan man godt sige. Ja, her med Thomas' kontor. Og der er mere have her. Prøv at se, hvad der er. Og 3 haver. Ja, er det ikke vildt? Der er mange haver.
Det kan være, at Narda skal have et lille bed hos os. Du sagde, Thomas, du må godt, Mark. Det må du godt, Narda. Du må godt få lidt have. Du kan plante. Ja. Ja. Skal du kigge til det, når du kommer og lige en gang om ugen og gør rent? Det må du gerne. Så kan du plante nogle ting. Det må du gerne. Ja, jeg kan. Ja. Langt. Langt? Ja, jeg er i Højkilde i Jylland langt. Jylland er langt? Ja, Jylland er lidt langt væk. Ja, skal vi se toilettet dernede, Nada? Skal ikke tage noget af, der ruder lidt? Det er ikke så langt til, som vi flytter. Jeg kan ikke få en udsyn, jeg synes, der er pænt på. Prøv at se her, der er Michelle. Det er Michelle. Hun er ikke smuk. Ja. Kan jeg få lavet det på det? Ja, du er så smuk, Nadja. Er hun ikke smuk, Nada? Jeg ser, at jeg har lavet pepper. Ja. Ja. Jeg igen. Vil du også gerne? Det kan jeg sige til Simone. Hvor mange? Min søster laver. Nå, vi skal også under cola, Nadja. Ja. Ja, vi skal, Nada, du, vi skal også have malet dørene hvide. De skal males hvide. Ja. Oh, skal vi ikke ned i kælderen i dag? Nej, ikke i kælderen i dag. Og Nada, så er det toilet. To toiletter. Ja. Og rengøringsspanden er det, om jeg har købt noget nyt til Nada, yeah. Så der er i begge hus. Ej, det er vidt enormt, Nej, det var noget, der sad for døren. Jeg troede, de var kunne krasse det af. Og så er det faktisk kun køkkenet, Nada. Ja, ja. Så er det kun køkkenet. Så. Det er køkkenet. Køkkenet. Så altså, det er jo meget, jeg ved faktisk ikke, om det faktisk er mindre end sidst, fordi at kælderen fylder jo meget, der skal hun jo ikke ned i dag. Nej, nej. Så jeg synes faktisk, det er et godt plan, som... Synes jeg også. Og spisestue. Okay, det var kæmpe. Spisestue og stue. Hun er helt forvirret, hun tror, det er et palast, det her, det er det altså. Det hænger sammen, ikke? Well, ja, jeg har fået... Jeg har lavet fået... Stuen. Ah. Hun spørger, om hun først skal lave stue. Hvordan vil du have det? Jeg tror, det er bedre, hun starter nede på Thomas' kontor og tager dernede fra. Vil du starte med Thomas' kontor? Ja. Men nu skal vi lige have noget drik først, inden Nada går i gang. Nej, det er der på kø. Ja, jeg tager noget drik. Ja. Og hun kan vælge mellem Pepsi Max eller rigtig god. Altså, jeg var lige ved at stå på smak. Okay. Ja, okay. Nada, hvad er du til? Pepsi Max eller cola? Ja, også Nadja. Ikke mig. Jeg vil også gerne have noget. Vil du have den her? Ja. Har du set, jeg har lidt, Nadja, jeg kan snakke værd med køleskab? Faktisk godt se det. Og se, jeg købte sådan noget, Amalie har fødselsdag på søndag. Amalie bliver 9 år. Ja. Så jeg fandt sådan noget her, så må hun vælge mellem, hvad for nogle lys. Ej, hvor sjovt. Og det passer. Super. Ja. Og se, jeg kunne ikke vælge en etu der, man skulle have det her til lavkagen. Ej, eller det her til lavkagen på søndag, så Malle må I vælge. Nej, hvor fint, mor. Det er lys. Det er bare sådan en. Ej, den er brugt til at hakke mandler til sky i morges. Men hvad, jeg kan ikke engang huske, hvor der er... Hold da, du får købt noget soda. Det er til fødselsdag, ja. Jeg kan ikke engang huske, hvor der er kopper, mor. Nej, men nu tror jeg, vi slår videoen af, så finder jeg nogle glas. Tak for det, I så med. Hej, hej. Hej, hej.